Et dansk orkester, der hedder Spilopperne, har netop været en tur i Helsingborg. I en time spillede de op for et ellevildt publikum, så man nærmest kan tale om et svensk gennembrud i knæhøjde. Spilopperne er bygget op omkring forsanger og guitarist Michael Jørgensen. Michael Holmberg spiller trommer og Frank Anker basguitar. De spiller rytmisk musik af og til med latinamerikanske inspirationer. Så er der lige én ting til, som er værd at bemærke om Spilopperne. Deres forestillinger er først og fremmest for børn. Optagelserne her stammer fra en af Spilloppernes seneste koncerter i Bjørka Forsamlingshus ved Helsingborg. Bandet er vilde med sine svenske fans. Ja, de var helt fantastiske. Og det er altid sjovt at spille i Sverige. At dømme efter reaktionerne er kærligheden gengældt. En vigtig del af Spilloppernes optræden er at få engageret publikum. Det gør det ved at få dem selv til at være en del af showet. De inviterer endda ofte tilskuere med op at jamme. Du skal hjælpe orkesteren at spille med dig ind. Hvad vil du det? Har du lyst? Her i Helsingborg var det blandt andet Simon, der fik lov. Mange af tilskuerne i Helsingborg virkede, som om de var så optaget af musikken, at verden udenfor slet ikke eksisterede. Enkelte var mere forbeholdende. For nogen var musikoplevelsen så massiv, at det var, som om den slet ikke var sket bagefter. Hvor har ni gjort det der? Her. Jeg lyssnede på musik. Hvad gjorde ni mere? Noget. De andre tog oplevelsen med sig i lang tid. Jeg så her og hopper, man kan se, og se, og så skal man hoppe og klappe. Det ser ud til, at Spilopperne har fået et brag af et gennembrud, i hvert fald i Helsingborg-området. Selv var de meget tilfredse med koncerten. Vi lige spillet en time med børn fra 3 til 6, 5-6 år. Og de har været på en time. Det er der sgu ikke ret mange aktiviteter, der kan. Ved du, når vi satte der og vi klapper og tog med for at høre, så skatte der Paulina og Bette og Jørgen. Jo, det er der, vi tager. Men sen var det inte mer.